Med mange af de mails, vi modtager, er det jo rigeligt at følge op på mailen ved at klikke på besvar og så besvare den her mail. Men en gang imellem har man også brug for at mødes omkring indholdet, fordi det kræver et mere uddybende svar og opfølging på den her mail. Når jeg får sådan en mail ind, så kan jeg jo herinde i Outlook direkte konvertere den til et mødeindkald. Der findes en knap på fanen hjem, som hedder mødesvar, og det vil sige, at hvis jeg klikker på den, jamen så konverterer jeg den her mail direkte til et mødeindkald herinde i Outlook. Hernede har jeg så indholdet af hele mailen. Den bliver automatisk sat på hernede i skrivefeltet, og jeg kan nu, hvis jeg ønsker det, skrive noget yderligere omkring det her mødeindkald. Afsenderen af mailen står allerede på som modtager af mødeindkaldet, og jeg kan naturligvis tilføje andre, hvis der skal andre med til det her møde. Jeg bruger naturligvis også planlægningsassistenten for at finde et passende tidspunkt, hvor det her møde det kunne gå for sig. Det er smart, det er nemt, og det kan man bruge tit. Men der var jo også en vedhæftet fil med den her mail, og den kommer ikke med over, når man bruger mødesvar. Men så findes der en smart lille genvej herinde i Outlook, man kan bruge, hvis man vil konvertere sådan en mail til et mødeindkald, og samtidig få den vedhæftede fil med over. Så tager jeg højre museknap, holder den nede og trækker mailen ned over kalender og slipper hernede. Så får jeg nemlig sådan en menu, hvor jeg kan vælge ud fra. Og der er der en, der hedder kopier hertil som aftale med vedhæftet fil. Hvis jeg vælger den, så bliver den automatisk konverteret til en aftale i min kalender, og den vedhæftede fil følger med over. Hvis jeg klikker på planlægningsassistenten, har jeg nu mulighed for at tilføje deltager til den her aftale i min kalender, som hermed bliver konverteret til et møde, og jeg så har konverteret den her mail til et mødeindkald, og den vedhæftede fil følger så med over, når jeg gør det her. På samme måde kan jeg naturligvis så også omdanne en mail, jeg har fået, til en aftale i min kalender med den vedhæftede fil. Et smart lille trick i Outlook.